Deltager ikke i opvisning eller noget som helst, uden at man har sin fane med. Og fanen bliver faktisk brugt til ikke bare at vise, at man er fra Danmark, den bliver faktisk brugt til at sige tak til publikum for det, de gider byde op, og tak til, at man deltager i den disciplin, som man nu engang deltager i. Så det er det, den bliver brugt til i dag. Den har ikke så meget betydning som i gamle dage, hvor det jo havde noget med krig at gøre. Heldigvis er det fredeligt og fordrageligt, hvad vi har fanerne med i dag. Først så har vi et længere program. Jeg skal nok prøve at få koblet det hurtigt sammen, så I også synes, der sker noget i løbet af dagen. Men som vi kan se om lidt, så er det Bent Hansen, der er vores borgmester, som skal have lov til at byde velkommen. Derefter så er det Ulla Fogh, som er formand for vores kulturidrætsforbyggelse. Og derefter så har vi jo vores leder, som vi altid er lidt spændt på, hvem er det, det bliver i år. Så går vi over til alle mesterskabsoverrækkelserne. Dem har vi delt ind i sådan et grupper i dag, så det ikke bare bliver en lang smøre, vi kører igennem. Så den tager vi første del af der. Og så slutter vi af med at tage den sidste blok med mesterskabsvinder. Og så tak for i dag. Det er programmet. Der er nogen, der siger, at der er fodboldkamp i aften. Men så vi satser på at være færdige inden fodboldkampen. Skal vi ikke sige det? Er det en aftale? Det er godt, det kan jeg høre. Karen er også med i de her sidene, indtil vi er færdige nemlig. Tak skal I have. Jamen, Bent, gider du komme herop, fordi jeg vil godt have, at du er med til at åbne det her dejlige show. Så værsgo, borgmester Bent Hansen. Tak for det, Flemming. God aften alle sammen. Og rigtig hjertelig velkommen her til prisuddelingen 2022. Og kan jeg sige, at det er anden gang, jeg som borgmester har lejlighed til at være med til den festlige begivenhed her og fejre idrætten i Gribskov Kommune. Jeg kan også sige, at jeg har været med rigtig mange gange tidligere som repræsentant for en idrætsforening. Og jeg glæder mig rigtig meget til at være sammen med jer her i aften og hylde det engagement og det arbejde, I hver især lægger i idrætslivet i Gribskov. Det er rigtig meget påskyndet. I aften der skal vi så hylde både de dygtige idrætsudøvere, de dygtige og de ihærdige, det er børn, det er unge og det er voksne, vi har i kommunen. Men også de mange ledere, trænere, hjælpere, frivillige, som ligger en masse arbejdskraft i, at vi i Gribskov har sådan et aktivt idræts- og foreningsliv. Og til jer, der er frivillige, der vil jeg sige dette. Idræts- og foreningslivet, det var ikke noget uden jer. Og I skal vide, I gør en kæmpe forskel. Og har en stor aktie i, at Gribskov er en attraktiv kommune for alle aldersgrupper.
Jeg har selv i mange år været frivillig inde i idrætslivet, og ved alt om, hvor meget tid det ligger i, at man skal skabe et aktivt og socialt foreningsliv i jeres lokalområde. Og jeg ved, hvor tilfredsstillende det er at være med til at udbrede interessen for den idrætsgren, man selv holder særlig meget af, at se en forening vokse, skabe rammerne for børn og for unge og for voksne, så de får den samme glæde ved idrætten. Og jeg ved, det koster på fritiden at bruge disse kræfter på at skabe rammerne for andre. Men jeg ved også, at man normalt føler, at tiden er givet rigtig godt ud. I 2018 der blev der udarbejdet en frivillig rapport for hele Danmark. Rapporten den afdækkede, hvad der motiverer frivillige til at gøre, hvad I gør. Resultatet det var tydeligt. Frivillige ledere, trænere og hjælpere de finder motivation i at gøre en forskel for andre. Og de trives med at være i et socialt fællesskab med andre frivillige, der er drevet af samme motivation. Og jeg håber, at denne motivation findes hos alle jer frivillige, der sidder her i dag. Og jeg håber, at jeg får lejlighed til at møde jer igen til næste års idrætsprisuddeling. Og tak for endnu et fantastisk år for idrætten i kommunen. Tak for jeres engagement. Og til jer idrætsudøvere, der sidder her i dag, og til jeres klubkammerater, der vil jeg sige, om I er en del af en holdsport, eller I dyrker individuelt sport, er I, ja, som DBU siger, en del af noget større. Nogle af jer dyrker jeres idræt i drømmen om en professionel karriere. Nogle blot for at vinde nogle turneringer, og andre fordi I synes, det er rigtig sjovt at være med. Hvad der end motiverer jer, er det kærligheden til netop jeres idrætsgren, der driver jeres fælles kraft. Og det er skønt at se, at så mange vælger at bruge deres fritid netop på det. Næsten 40% af Gribskovs borgere dyrker en eller anden form for foreningsidræt. Og I alle med til at skabe det sociale netværk rundt om idrætten, der får alle andre til at melde sig ind. Tak for det. Men inden vi fortsætter denne fantastiske aften, så synes jeg, at vi alle skal rejse os og give hele det lokale idrætsliv og alle de aktive idrætsfolk og alle trænerne et kæmpe bifald. Alle fortjener en stor hånd. Tak for de pæne ord til idrætten. Næste, som gerne vil sige lidt, det er Pia Fugh, som er formand for vores kultur, idræt og forebyggelse. Jeg havde glemt kulturen. Idræt er jo vigtigt for mig. Det må jeg undskylde. Kulturen er lige så vigtigt. Ja, det er. Værsgo, Pia. Tak skal du have, Flemming. Som formand for udvalget for kultur, idræt og forebyggelse, ja, så spænder området jo meget bredt. Men i dag er det hele samlet i den her sal. Jeg, der sidder her, er medskaber af ikke kun idræt, men også af den kultur, der skabes i klubberne. Og de oplevelser, vi som publikum får, når vi ser jer til turneringer og i konkurrencer. Og at idræt er forebyggende og giver en sund krop og stærke fællesskaber, ved vi jo alle. Derfor er jeg særlig glad for at være her i dag. Og for det er netop det frivillige, og det som I som idrætsudøvere gør, der er med til at give vores politiske arbejde i udvalget for kultur, idræt og forebyggelse så meget, meget mening. Men er frivillige blot til for at skabe nogle rammer? Og er idrætsudøvers eneste formål at blive dygtige og vinde mere? Nej, det er det ikke. Langt fra. Som borgmesteren sagde i sin tale, er I alle en del af noget større. I en del af stærke fællesskaber, drevet af motivation for og kærlighed til en fælles idrætsgren. Og det er netop de fællesskaber, vi gerne vil takke jer for i aften. I idrætsudøvere, der er nomineret til årets fund, er alle utrolig dygtige sportsfolk. Og vi har stor respekt for den mængde af træningstimer og det engagement og hårde arbejde, der sammen med jeres talent har betydet,
at netop I er blevet nomineret i aften. I skal vide, I ikke blot er en del af jeres egen udvikling, men at I smitter jeres kammerater med jeres motivation. At jeres hårde arbejde er med til at skabe en stolthed i idrætsforeningerne. Der vil ofte være en fodboldspiller, der scorer de fleste mål. En tennisspiller, der vinder de fleste turneringer. Men når kampen er slut, er det et stærkt fællesskab og venskab i klubben, der gør alle til vindere og er med til at fastholde og tiltrække nye klubkammerater. En meget vigtig pointe, det her. Det er det, som idrætsudøverne i Gribskov er dygtige til, og det skal I have stor ros for. Til jeres ledere, trænere og andre frivillige hjælpere, der er her i dag. Hold op, hvor er jeres indsats meget værd. I giver sunde vaner videre til børn og unge. I skaber rammer, der gør det muligt for voksne at dyrke deres idræt efter arbejdstid. Og ikke mindst, I giver ældre mulighed for at dyrke motion og finde nye fællesskaber. I giver jeres kærlighed til idrætten videre til de næste generationer. I er forbilleder, I er rollemodeller, og I investerer både tid og overskud i store mængder. Vi i udvalget ved, at der skal rigtig meget til at drive en forening. I skal træne idrætsudøverne, ja. I skal lægge skema, I skal holde bestyrelsesmøder, I skal betale regninger, I skal følge budgetter, og I skal tage møder med kommunen. Det er jo ikke altid lige nemt, ved vi. Ja, listen over arbejdsopgaver er lang, og I gør det frivilligt, og I bliver ved. Jeg kunne tale hele aften om, hvor stor respekt vi har for jer alle. Der er en del af en idrætsforening i Gribskov. Men jeg vil begrænse mig blot til at sige til jer tak. Tak til alle jer her i salen. Og tak til jeres klubkammerater, jeres trænerkollegaer, bestyrelsesmedlemmer og forældre, der giver en hånd med i ny og næ. I er en del af noget større, og vi er stolte af, at I er en del af Gribskov. Tak skal I have. Tusind tak, Pia. Tak for en pæne ord. Så går vi videre. Giv lige Pia, jeg er lidt klappet. Så går vi videre. Det næste, vi skal til, det er nemlig, at vi har jo det, vi kalder årets leder. Og vi har fået to nomineret ind. Og det er sådan, at Bent, han vil gerne have lov til at fortælle lidt om, hvem der har fået den, og hvorfor vedkommende har fået den. Og vi kan godt afsløre, at de to, der er nomineret og indstillet i år, det er Flemming Erik Petersen fra Vejle Billiard, og han er også kasserer i Vejle Idrætsforening. Og så er det Philip Carlsen, der er træner i Gribskov Karate. Og jeg tror, jeg har set dem begge to herude i dag. Så vi er lidt spændt på, hvad Bent han siger, og hvad han løfter og slører. Så værsgo Bent, du kan afsløre. Må vi se. Ja. Ja, det er jo altid en stor glæde at få lov til at hædre en borger, der gennem det meste af sit liv har lagt kræfter i at skabe rammerne for et godt idrætsliv for børn og voksne i Gribskov. Den glæde jeg så fået i dag. Årets leder 2023 startede som 14-årig træner og rollemodel for fodboldglade børn i Vejby. Og har siden lagt sine kræfter i bestyrelsesarbejde og som kasserer og afdelingsformand. Blandt andet har årets leder og hans kone Gitte ydet en uvurderlig indsats, der har skabt Vejby Billiards succes. Så tror jeg godt, du er kommet nærmere, Flemming. På vegne af Gribskov siger jeg stor tak for din store, frivillige indsats for at skabe rammer om idræt og fællesskaber for både børn og voksne.
Roller som bestyrelsesmedlem og kasserer kan ofte virke usynlige, men disse roller er alt afgørende for en velfungerende forening. Og det er tydeligt, at de indsatser er meget værdsat. Vejby Idrætsforening har indstillet årets leder med blandt andet disse ord. Flemming er med andre ord en af de ledertyper, som bliver sjældnere og sjældnere. En person, der engagerer hele sit fritidsliv i den lokale forening. Samtidig har han taget sin tørn i andre lokale sammenhænge. Som borgerforening, gadekærslag og senest med i opstarten af Vejby Oktoberfest. Det har ikke holdt Flemming tilbage. Og han har gennem årene kæmpet med helbredsproblemer. Det sidste gør dog ikke, at han har bebudet et stop som formand for Vejby Billiard. Men fortsat vil varetage andre opgaver for afdelingen, med blandt andet sponsorer og fortsat som kasserer i hovedforeningen. Stort tillykke til årets leder 2022, Flemming Pedersen fra Vejby Idrætsforening. Tusind tak. Stort tillykke til Flemming. Det har vel fortjent. Det er jo ikke sådan, at vi ved godt, Flemming, han er jo ikke den eneste idrætsleder, der er i den her kommune. Så til næste år skal I huske, når I nu lige sidder her og tænker, Gud, jamen, vi har jo en idrætsleder derhjemme. Hvorfor har hun eller han ikke fået et ordentligt klap? Og hvorfor er vi ikke fremhævet det? Så husk at sende det, så vi kan få rigtig flere nominerede og endnu flere pille ud fra til næste år. For jeg ved, at der er fantastisk mange ildsjæle derude og ledere, og som virkelig brænder for det, de laver. Husk det nu, alle jer, der sidder derude og får indstillet jeres ledere. De fortjener virkelig det der rygklap. Yes, så skal vi i gang med og medaljeoverrækkelserne. Og jeg skal bede, jeg har fået en hjælper i dag til, og der vil hjælpe med at læse en masse navne op. Og Inger, hun kommer der. Det er godt, Inger. Tak skal du have. Det er sådan, at når I ser jeres navn op på tavlen, så behøver I ikke at vente på, at Inger hun får sagt navnet, før I rejser jer. Fordi det kan godt være langt. Der er nogle af foreninger, der har 35 indstillinger. Ikke? Så kan det godt være langt en, hvis man sidder og skal vente på, at ens navn kommer. Så for at få det til at løbe fint, så når I ser jeres navn deroppe, så bare kom op på scenen. Så er I klar derude? For det er lige godt, ikke? Det er godt. Jeg kan se, der er flere, der er klar. De er næsten rejst allerede. Det er godt. Fordi vi starter med Bushi Karate, som kan komme herop. Værsgo, Inger. Ja, og I må gå over med udtalen. Alexander Nastasevich, Oliver Nielsen, Maja Radakovic, Vanessa Radakovic, Tiffany Talsø, Alberte Oksvang, Gamis Wanderbach, Albert Wollstrup Leidesdorf. Kæmper om at få point og kæmpe tiden selvfølgelig. Ja.
Hvor mange kampe stiller man op til? Er det to kampe, eller hvor meget skal man igennem for at blive verdensmester? Det kommer an på, hvor mange kampe man har i det hele. Der kan være flere indledende runder. Og så er der selvfølgelig kvart, semi og final. Ja. Så jeg kan regne ud, at det er ikke bare noget, man sådan kommer sovende til det her. Nej, det er det ikke. Det må man have hovedet med. Det er hovedet med og kroppen med. Ja. Stort tillykke til dem alle sammen. Fantastisk. Giv min hånd. Tak skal I have. Vi går videre til de næste, som stiller op her. Det er fra Helsinge Svømmeklub. Team Helsinge og fra Gribskov Fægtning. Så, værsgo Inger. Ja, vi siger velkommen til Lasse Bak, Emil Johansen, Victor Hessner, Tristan Sørensen, Ida Marie Olsen og Alexander Hansen.
herovre. Ja. Og mens I står deroppe, det var Ida, hun har gået sagt, du kommer også mig, Ida? Oh God, siger hun. Ja. Det er fordi, nu kender jeg lidt Ida, og jeg ved, at det ikke er, at det ikke er mange år, hun har fængt. Men allerede så hun altså nordisk mester. Ja, sølv. For mig er hun mester, og du er vinder. Sådan er det. Så jeg kunne godt tænke at høre, hvad er det, man stiller op til det nordiske mester? Hvad er det for discipliner, du stiller op i? Jeg stiller op i både sabel og fløjte og kåre, men jeg stiller kun op i kåre. Ja, og der har du sagt, at det er så skræmt nu, at du kan vinde sølv. Ja. Og det vil sige, at til næste år, så står du herude med guld måske? Ah. Så er man ambitiøs. Ja, selvfølgelig gør det. Ja, det gør det. Super tak. Tak skal du have. Lasse, du har jo gået hen og vundet et maraton. Hvor mange stiller allerede til op til maraton? Du er ikke den eneste, ved det. Det ved jeg faktisk ikke, hvor mange der var. Du ved bare, at du kom først? Ja, jeg kom først, ja. Ja. Så det må jeg være. Hvor er hvad tid du løber en maraton i? Den jeg vandt her, den var i 2.45, og PR det er 2.43. Okay, det er noget imponerende. Jeg skal sige, at jeg har prøvet det en gang, men jeg kom ikke under 3,5 timer. Nej. Og jeg synes, det var hårdt. Så det er imponerende. Tak skal I have. Så er det næste, vi har, det er et lille indslag fra Gribskov Elite og Talent. Gribskov Elite og Talentudvikling, og som er et tilbud, vi kører i Gribskov Kommune for eliteudøvere inden for alle mulige sportsgrene og også talenter. Hvad kræver det? Det kræver, at man er flittig, men det kræver også, at det er din klub, der indstiller dig. Så det kræver, at din klub synes, at du yder noget ekstra og at du er på. Også at du udøver noget inden for den sport, som du repræsenterer. Det kan være hvilken som helst sport. Vi er meget. Ja, men det er meget bredt. Altså, jeg er jo selv rytter, så der er en del ryttere med. Men vi har også håndbold, og der har vi lige lavet et stort samarbejde med håndboldafdelingen i år. Så der er kommet rigtig mange med. Så har vi haft rigtig mange svømmere med tidligere. Så har vi motocross, vi har mountainbike, vi har bueskytte. Vi laver jo fysisk træning, fordi vi har en meget krævende sport. Vi rider, og vi rider military. Og som det er med heste, det er jo ikke sådan, du får din fulde træning, når du rider heste. Det er rigtig meget, det handler rigtig meget om teknik. Så derfor bliver vi jo nødt til at træne ved siden af, for at få de muskler, vi skal have til at hjælpe hestene, når vi laver det, vi laver. Så alt det, I sidder og laver nu, det er egentlig for, at vi bedre kan præstere på en hest? Ja, det er for, at vi kan styrke os selv, så vi kan hjælpe hesten så godt muligt, når vi rider derude. Så derudover, så har vi også tilbud om noget coach. Og der har vi samarbejde med blandt andet en af Michael Frost, hvor vi starter forløb op igen. Og ham har vi brugt før corona, brugte vi ham også i 9 måneder. En coach, hvad kan han? Jamen, han kan, ja, en coach kan jo hjælpe rigtig meget. Det er meget også mentalt. Ja, det er jo hjernen, ikke? Jo. Og tit kan det være hjernen, der ligesom gør, at du bliver stoppet i en proces. Fordi du kan være nok så god til fysisk udøvelse, men hvis ikke du kan få din hjerne med og ligesom sige, jeg er god, eller jeg er god til det her, eller det kan jeg, så kan det være, at man skal have et skub til det. Og det forestiller, hvor mange har brug for, ikke? Ja, vi ved i hvert fald, at det har været rigtig godt. Og det forløb, vi kørte tidligere, der var de 15 på holdet. Eller hvad skal vi spise? Mange af de her udøvere, de er jo på hele tiden, så de får faktisk spist for lidt.
Ja, det kan jeg forestille mig. Ja, og hvordan får man det ind i sin hverdag? Eller hvordan får man bare sin hverdag til at køre med at skulle være i skole, men også være social? Jeg kan godt lide at få så mange træningstimer ind som muligt om ugen. Ja. Det synes jeg er vigtigt for min sportsgren, når jeg dyrker boksning på så højt niveau. Sådan et dyrt tilbud, hvor får jeg, altså hvordan kommer pengene? Jamen vi er jo så heldige, at Gribskov Kommune, de bakker op om det her. Okay. Så det koster ikke noget at være med. Altså, det var da utroligt. Ja, så når man først er optaget, så er alle tilbudene faktisk gratis. Det er med Gribskov klubber, der kan indstille, og skal man være med i samarbejde med jer? Nej, alle Gribskov. Så hvis der sidder nede nogen i den lokale start? Ja, de skal bare komme, og vi vil rigtig gerne have dem, fordi vi har plads til flere. Så er det denne lægningskamp, indtil 60 kilo, vinder på split decision, og USM SM vinder 2023. Ine Rødgjørne! Mit store mål er selvfølgelig at tage til OL og VM. Tusind tak til Helsingborg Elite og Tænk. Der er nu siden nogen derude og tænkt, jamen er det noget for mig, eller er det noget for vores forening og sådan noget, så husk, der er en hjemmeside på Helsingborg Elite og Talent, som man kan gå ind på og finde nogle mere informationer, og I er altid velkommen til at ringe til nogle af dem, der sidder med i udvalget og høre om, hvad det er, man kan tilbyde, så der også er noget for jer. Tak skal I have. Så, Pia, du sidder dernede. Gider du komme herop? Fordi du har et lille job nu. Ja, ikke som jeg har glædet mig rigtig meget til. Ikke et lille job, jeg har et stort job. Nej, et stort job, ja. Et af de vigtigste. Så værsgo, sig det lidt på scenen af din, hedder det. Fordi vi skal nemlig have fundet ud af, hvem der skal være årets fund. Og det er jo meget spændende og en stor bedrift, der kræver, at man får sådan en titel. Man siger, at det kræver 10.000 timers træning at blive mester. Men i tilfælde med de fire nominerede til årets fund 22, har det med garanti krævet langt mere end det. De fire nominerede til årets fund har det til fælles, at de i en ung alder er lykkedes med at skabe nogle fantastiske resultater i hver deres sportsgren. De fire nominerede tæller Christian Schmidt Pandoro, Team Helsing håndbold, del af Nordsjællands håndbolds talenthold, som er udtaget til U19 landsholdet. Ja, jeg synes, den skal være klar. Og den næste er Nora Just Brock, Søborgård Rideklub. Nora er springrytter, der på meget kort tid har opnået fantastiske resultater og er udtaget til både nordiske mesterskaber og europamesterskaber. Et klap. Den næste er Celia Majland Christensen, Gribskov Karate. Det synes jeg er en god stil. To klap. Det er i hvert fald helt fint. Karateudøver med sort bælte, der i foråret blev udtaget til landsholdet, deltog i EM i Holland og en del af Dansk Karateforbunds Talentcenter. Så må jeg have et klap til. Tak. Sidst, men ikke mindst, Sofie Roshaug, Kittelaje Bokseklub,
Altså, du skal lige have klappet jer. Ja. Sofie er bokser, der både er dansk mester, sjællandsmester, nordisk mester, sølv ved VM og bronze til EM. Klappe, tak. Det var de fire nominerede, at vi har så dygtige unge sportsfolk i Gribskov. Det er bare imponerende. Det kommer ikke af sig selv. Hver enkelt af disse fire lever op til værdigheden årets fund. Og det har været svært at afgøre, hvem der skulle have prisen. Årets fund går vi lidt videre til nu. Årets fund har siden hun var 4 år. Der var en ledetråd. 4 år drømt om at starte med en idrætsgren, der stadig i de sene teenageår er en kæmpe passion for hende. Årets fund er dansk mester, sjællandsmester, sølv til VM og bronze til EM. Nordisk mester desforuden. Listen er lang og vidner om et talent, et engagement og en dedikation, der er fuldstændig ekstraordinær. Vi skal og samtidig huske på, at årets fund går faktisk også i gymnasiet og passer sin uddannelse og sine venner ved siden af sin sport. Det er bare imponerende. Hvad der er startet som en 4-årig drøm, er i den grad blevet virkelighed for årets fund. Sofie Ross Haug, vil du være sød og komme herop? Der skriver i deres indstilling: Sofies store drøm og mål er deltagelse i OL 2024. Og den dedikation, de kvaliteter, hun udviser i sin sport, er bare så unik og stærk, at hun er et oplagt atlet til at støtte optimalt til forberedelse til at indfri hendes drømme. Som hun allerede har dedikeret sit ungdomsliv til og er fast besluttet på at opnå. Det ved jeg. For netop OL 2024 er jo rent faktisk et realistisk mål. For Sofie er blevet udpeget af Bokseforbundet til at være en af de få bokser, som skal forsøge at kvalificere sig til OL 2024. Wow, ja. Yeah. Kære Sofie, jeg er sikker på, at din drømme bliver opfyldt. Det kan jeg mærke. Og jeg er også sikker på, at du allerede nu har givet inspiration til mange andre små piger og drenge, der nu også tør at drømme stort. Og det er lige så vigtigt. Så det er med meget stor glæde at overrække dig diplom og check til dit videre forløb. Så. Jeg starter med det vigtigste, for jeg synes faktisk, at diplomen er det, der er vigtigst. Ja. Og så får du checken. Værsgo. Og så har jeg en buket blomster her. Og så vil vi ønske dig hjerteligt tillykke, og også din bokseklub. Okay.
Det var en flot præstation. Jeg ved godt, der er mange, der laver flotte præstationer. Men det er det, at det er også en. Tak så meget. Og tak til Pia. Selv tak. Nu gør vi videre. Og de næste, vi skal se medaljeoverrækkelserne, det er vist nok, tror jeg, en rigtig lang stræk af navne. For der kommer Grimskov Karate. Og I kan se jeres navne op, og der er mange gule derude, og jeg mener det er nok jer. Så begynd I bare at bevæge jer op. Værsgo, Inger. Ja, så kører vi Victor J., Lina Delsu, Niels Clemmensen, Halam Singo, Celia Majdan Christensen, B. Carlsen, Mikkel Stavning, Kevin Holborg, Michael Sibanda, Laura Lørdal, Lasse Eriksen, Lina Eriksen, Anna Delsyrt, Mads Majen Svendsen, Renette Sejlesen, Jasmin Kro, Daniel Michaudet, Christian Sandorf, Lars Hult, Kimo Horshøj og Sofia Møgenbach. Plads til alle. Problemet er, når man er så bredskuldret, så kniver man faktisk pladsen jo. Philip, kan du ikke komme over til mig? Fordi mens de står der og får deres medaljer, så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, når man nu stiller op til sådan et Danmarksmesterskab, og hvad I nu har vundet der, hvad er det for nogle discipliner, I stiller op i? Jamen inden for karate er der cirka to discipliner, man kan stille op i. Man kan stille op i det man kalder form, som er kata, hvor man viser eller den perfektion i at lave et mønster. Der bliver man bedømt lidt ud fra, ligesom i Vild med Dans, der sidder nogle dommere og sidder og ser, ser flot ud, ser det rigtigt ud og alle sådan ting, så bliver man bedømt ud fra hinanden. Det kan man så også gøre i hold, hvor man er tre sammen og laver det præcis det samme og bliver bedømt ud fra sin modstander. Og så kan man stille op i kamp, også i individuelt eller hold. Når det er individuelt, jamen så kæmper man jo til den, der har flest point, og den, der vinder kampen, så fortsætter man derudad, indtil man når toppen. Ja. Når man stiller op i hold i kamp, så er det sådan, at man kan være en på 100 kilo, og man kan være en på 50 kilo, være på det samme hold, og så trækker man lod på en seddel og skriver 1-5. Jeg er nummer 1, og lille Victor på 50 kilo er nummer 5. Og det samme gør modstanderens hold, ja. Og på den måde så får man i holdkampe nogen, der er 100 kilo mod nogen, der er på 50 kilo. Det var spændende. Og så ser det lidt sjovt ud en gang, men det er jo også det, der gør lidt fedt. Men nu går du ikke ud på at tvære hinanden ud, jo? Jo, helst. Helst? så det kan jeg godt se, det kan blive noget sjovt at se på. Jamen, tusind tak. Tak skal du have, Philip. Og skal vi ikke give en kæmpe hånd? Tillykke til hele Grimskov. Og det ekstra diplomer, dem har de fået i år. Det er godt. Tak skal I have. Og vi ser garanteret igen til næste år, fordi I kan jo ikke lade være at vinde. Det ligger i generne, det der med at vinde. Det er dejligt. Så skal vi videre. Vi tager et par foreninger op med vælger, og det er både Helsinge Babelsen og Ramløse Jule og Jimilitsum. Og Inger, værsgo. Ja, tak for det. Vi siger velkommen op på scenen til Jan Petersen og til Mia Rosa Christensen, til Mia Rud Nielsen og Sofie Hersken. Vi må godt give Jan. Det er fordi, når nu man stiller op til det her, jeg er ikke særlig klog på det der med kampsport. Judo og jiu-jitsu, hvad stiller man så op i? Hvad laver man der? Jamen, vi går alle sammen til judo, og det er jo en kampsport, hvor det handler om at kaste hinanden. Så det er det, vi laver. Både kast og gulvteknikker og sådan noget, som armløs strangulering og sådan noget. Så det er en kontaktsport, ja, kan man kalde det her. Stranguleringer, ja.
Men man kan stadig smile, selvom man også er strangulerer. Ja. Det er godt. Jamen, det lyder spændende, og det lyder, man skal ikke være sådan en lille pivske, når man så går til til judo. Nej, altså i modsætning til nogle andre ting, så har vi jo vægtklasser, så vi er inddelt efter ja. Den samme. Så du får ikke en på 100 kilo? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Ikke til stævner. Det er godt. Hvad med dig, Jan? Jeg siger, I er jo ikke inddelt i vægtklasser, jo. Men det er aldersklasser, ja. Hvad er aldersklasser? Jeg må jo have lov at spørge herrens alder. Nej. 60. Ja. Men de er ikke så voldelige som det. Det er ikke så voldelige som det, nej. Men alligevel så lykkes det at komme herop fra Helsing, og så alligevel placere sig flot ved Europamesterskabet. Ja, tillykke med det. Tillykke. Tak skal I have. Lad os gå videre. Og nu skal vi til Gilleleje Bokseklub. Og de kan jo godt se deres navn der, så I kan jo godt begynde så stille og roligt at komme op af, mens I ender læser deres navn. Jeg gør mit bedste. Vi skal sige velkommen op på scenen til Sofie Roshav, Silas Ryholt, Yusuf Pasha, Ibrahim Abud, Modar Amar, Arthur Salasovski og Matthew Hansen. Hjælpe hånd! Det er de gode flygtige bokser, vi har bokset. De uddeler medaljer, det må I godt gå i gang med. Så giver du lige en. Hvad var det, du hed? Ibrahim. Kom nu lige over til mig en gang. Se, nu ved jeg jo, at Gilleleje Bokseklub, de er lige skiftet og fået nogle, for mig at se, fede træningsfaciliteter. Det er sådan, at Bokseklubben har kæmpet og knoklet for at få nogle fede træningsfaciliteter. Det er sådan, at Gilleleje-hallen har gået med til at lægge den til. Og så har vi en Gribskov Kommune, som faktisk også har fundet nogle midler til det. Så, men hvad betyder det for sådan en bokseklub lige pludselig at få sådan nogle faciliteter? Jamen, det betyder en hel del. Det er meget nemmere, hvis jeg slår den til. Øjeblik, undskyld. Det lyder som en god idé. Ja. Fedt. Det betyder en hel del. Vi har fået en masse nye faciliteter, som gør, at vi kan træne på mange forskellige måder. Vi har fået nogle nye maskiner, og vi har fået sådan en CrossFit-bur, så vi kan træne rigtig, rigtig godt igennem. Og det er super fedt. Desuden så er vores boxing gym også blevet helt ny. Så hver gang vi kommer ned, så er vi bare topmotiveret, fordi det er en mega fed klub. Og til jer, der ikke har været dernede endnu, jeg synes, I kan komme forbi og se det, fordi det er blevet rigtig lækkert. Jeg kan godt blive enig om, det er blevet lækkert. Så jeg håber at se igen rigtig mange gode bokser fremover. Så tillykke til Gilleleje Bokseklub, og tillykke med jeres fine mesterskaber. Og jeg ved, at vi får se dem igen til næste år, fordi jeg lige har været til tennismesterskaberne. Hvor de rigtig mange af dem var kvalificeret sig til finalerne, og der er også nogle, der vandt det. Det var dejligt. Vi går videre til Helsing Skytteforening, undskyld. Som du må godt begynde at læse op. Jamen, jeg er klar. Vi skal sige velkommen herop til Niklas Pris, Henning Pris, Ole Jensen, Andreas Seberg, og Julian Vilborg Nielsen. I må godt begynde. Jeg tager Henning herover. Så fordi, han må godt få den. Jo, han skal i hvert fald have en medalje. Det er helt sikkert. Henning, du har jo været med rigtig meget. Jeg har set dig heroppe mange gange. I skyder terræn. Hvad er forskellen på det der med, når man skyder terræn, og så indtil skyder indendørs? Hvorfor er det så fantastisk at skyde terræn? Jamen, terræn er jo, hvor man skal kunne læse netop terrænet, lyset, vinden, afstanden, som vi ikke kender. Og enhver terrænskytte med respekt for sig selv har vel haft fornemmelsen af, når man er ude i et bjergsregnvejr, og man lander i en vandpyt og tænker, hvad laver jeg egentlig her? men det, der så bærer det, det er jo sammenholdet, kammeratskabet, og landsdelsholdet, skal man så sige, hvorfor vi står her nu, kan Helsing jo ikke gøre for sig selv. Landsdelsholdet er jo i en høj grad en parring af Helsings Skytteforening og Ramlyset, som også er der i dag. Ja. Så det er nok det sammenhold, der vi har, der gør, at man bliver ved. Du kender lidt til skytteklubber, og der er et dejligt sammenhold ude i skytteklubberne, det ved jeg. Så, og det er også mindre hos jer.
Og nu, for tidligere, hvor jeg har været idrætskonsulent, så har Helsing Skydeklub været en af de der gode, der altid har været med, når vi har holdt gang i Gribskov for eksempel, og har fået rigtig mange unge, der har været over at prøve at skyde. Og det skal I takke for. Tak skal I have. Og tillykke til dem. Så skal vi over til noget gymnastik, hvor vi har Gym Helsinge. Der er tradition to, også går hen og vinder nogle mesterskaber jo. Så Inger, kan du begynde at læse op? Jeg starter navnemaraton nu her. Vi siger velkommen op på scenen til Silas Dirksen, Nicky Schumacher, Anders Rydahl, Mille Jensen, Alfred Hassing, Ida Wiebe, Martin Kjærgaard, Christoffer Bryger, Lada Schalmose, Oscar Due, Johan Pedersen, Malte Stein Nissen og Ludvig Benson, Emil Riksen Landsfeldt, Holger Herseth, Elias Kofod, Christoffer Kryger, Juliane Schøller, Herman Kloppers Jensen, Atlas Bollacelli, Hjalte Ervs Majbing, Jonas Kofod, Rikke Løve og Nicky Schumacher. Rikke, kan du blive stående herude? Jeg ved, du er ikke så bange for at snakke. Så Rikke, hun er træner, hvis der er nogen, der skulle være tvivl. Og så er det næste uge. Ja. Kunne du ikke fortælle os lidt om, hvad er det der team? Hvad er det for noget? Fordi nu ved jeg, nu er det tilfældigvis gymnasiet, jeg ved lidt om det, men jeg ved, måske der er nogen af de der kampsportsfolk, der ikke ved, hvad team er. Kan du fortælle lidt om, hvad er det for noget, man stiller op i? Jo. Det kan nok være, jeg har den med at slukke den, for ikke at komme til at snakke over to. Nu skulle den være tændt. Sådan? Ja. Ja, fedt. Jamen teamgym er en holdsport, så gymnastik på holdform, og man konkurrerer så i tre discipliner. Så dem, der står bag mig her, de skal både være dygtige til at lave rytme, altså til at følge en koreografi og lave nogle ens sværheder undervejs. Det kunne være et splitspring. Så skal de være dygtige til at springe bane, og jo flere spring de kan sætte sammen, jo bedre. Og til sidst skal de også kunne springe en trampolin. Okay, så det er jo det er ikke bare én ting, det er mange ting, man skal have færdigheder i. Så det, og det ved jeg, I har. Nu er det så, at jeg kigger lidt ind deroppe. Så de er smadret dygtige. Giv dem en kæmpe hånd. Stor hånd til Gym Helsinges fantastiske teamgymnaster. Så har vi en række, nu er jeg lige der kørt videre i rækken, nu fordi jeg glemte, at jeg kom til at springe kort over hår, det må jeg undskylde. Fordi nu skal vi til underholdning. Ja, som sagt, så er vi Flying Penguins, og vi kommer fra kulturskolen, og vi vil synge tre sange for jer. Little
that girl is sure second to me. He always played it clean, but daddy was no fool. And right before he died, I still remember. He said, take care of your mother, watch out for your sister. That's when daddy looked at me. Just a little girl.
Gjorde det ikke godt? Var det ikke flot? Ja. Jeg vil godt sige tusind tak til koret, tak til Line, fordi at du får dem til at lyde så dejligt. Jeg ved, de kan selvfølgelig synge, hvad jeg sagde, men der skal, det skal jo lige kombineres også, og det gør du. Der er en lille kur til jer, som jeg tror, I nok kan finde ud af at dele. Som tak, fordi I gider at stille op, og fordi I gider at underholde os. Tak skal I have, og giv mig en stor hånd. Tak skal I have. Det har været en kæmpe fornøjelse. Det kan være, at vi vender tilbage. Ja. Skraver vi lige alle de her mikrofoner sammen her, så vi ikke falder ind. Ja. Vi skal videre. Der er jo flere, der skal have priser. Der er flere, der skal have medaljer. Og det næste, vi går ud fra, det er flere foreninger, som vi tager op samtidig, fordi det er her, hvor der er nogle få af gangen. Så det er Søberideklub, det er Lyngby Udspringklub, det er Danmarks Mountainbikeklub, dansk hedder det, undskyld. Og så er der dansk MBG 73 Billiard, og vi har Team Multirace. Og Inger, hvem er det? Det er lige præcis Nora Just Rock, Maja Sofie Lille Venø. Og så har vi Anne-Marie Derrett, Mathilde Rydt-Legaard Jensen, Bjarne Jensen og Torben Jensen. Velkommen her på scenen. Loa,
Må jeg snakke med dig? Tør du spørge mig? Nej, siger du. Ja, men han kommer til at sige lidt alligevel, fordi nu ved jeg, at det er jo ikke, mange, det er ikke så mange år, du har reddet og sprunget. Hvad er det, der gør, at du lige pludselig bliver så god? Er det bare fordi, du har en god hest, eller hvad er det? Det kræver meget træning. Man skal bare bruge rigtig meget tid på det generelt, så skal man nok blive god på et eller andet tidspunkt. Ja, og jeg ved, at du er en af dem, der knokler på og også er med til morgentræning og alt muligt andet. Så det er ikke kun på hesten, du har siddet, du går også med her, når vi har coaches på osv. Giver det noget specielt, det der med at få coaches på? Er det noget, der hjælper noget? Altså, det hjælper selvfølgelig en del, at man har en coach på. Man skal også være selvfølgelig i god form for at kunne gøre sin sport rigtig godt. Og det ved jeg, det er I. Nu nøjes jeg med at interviewe ham, men jeg ved, at I andre, I gør også et stort stykke arbejde for at holde jer i gang. Og stor hånd til det, og det kan være, at vi ser igen til næste år. Tillykke til dem. Giv min hånd. Nu vender vi. Nu kommer den næste klub. Det er Tisvilde Hegn og en tjenestklub, og der ved vi jo, at det er bare jer, vi ser år efter år efter år, og hvor er det dejligt. Så, Inger, der er en ordentlig gang at komme i gang dyne der. Værsgo. Der er lang vej med alle de her flotte navne. Vi siger velkommen herop til Erin Nielsen, Jonas Falk Weber, Kjeld Jonsen, Tenna Nørgaard Landsberg, Tim Falk Weber, Lasse Falk Weber, Agnes Nørgaard Kraft, Amanda Falk Weber, Dolfi Rotovnik, Emil Øbro, Ida Øbro, Jakob Alban, Jakob Landsberg, Bente Madsen, Jesper David Jensen, Claus Olsen, Leif E. Larsen, Lena Vrå, Nils Landsberg, Peter Sten Landsberg, og Peter Vrå, Preben Jørgensen, Rasmus Nielsen, Rolf Valeri, Thomas Greve Jensen, Tobias Ollos, Victor Nielsen, William Nielsen og Senior Breinsø. Giv mig hånd! Jeg tager det lige før, jeg siger, havde vi jo stået her alle sammen, havde der stået 38, og så er det næsten lige før, godt, at de ikke kom alle sammen, det kunne ikke være på scenen jo. Tim Falk Weber, kom du herover i rampelyset. Du har stået der før i rampelyset i hvert fald. I har været med, så længe jeg kan huske, hvad er det, der gør, at I bliver ved med at kunne have så fantastisk en stor klub derude i Tisvilde? Danske? Jamen det er for, at jeg skal tage snakke dobbelt her. Jamen tak for, at der bliver holdt det arrangement, vil jeg da godt sige. Det er, hvad skal vi sige, det er ligesom det er for alle de andre. Jagten på glæden, jagten på det sjove, kulturen i idrætsforeningen, det er trænerne, det er rammerne, det er ikke mindst, der gør det, der skaber den der motivation for, at man ligesom synes, at det her, det vil man gerne blive ved med og blive bedre og bedre. Det er sådan, inden for orienteringsløb, der er det sådan, at sporten, den tager nok 10-15 år, før man bliver rigtig god teknisk, og det vil sige, det er en sportsgren, som, hvad skal vi sige, hvor man topper relativt sent i forhold til nogle af de andre sportsgrene, vi ser her. Det er også en sportsgren, man kan blive ved med hele livet, og grunden til, at vi har så mange mestre her, det er fordi rigtig mange af dem, der står heroppe, det er faktisk nogen, der har været top atleter. Jeg kan nævne Kjeld derovre, han har løbet maraton på 2.14. Wow. Ja. Han har også løbet 10.000 meter på 28 minutter, så, og så har han været verdensmester hos veteranerne masser af gange, og nu står han her igen, og han står her sikkert også til næste år. Det håber vi. Så har Tenna her, hun har været juniorverdensmester, og det var fra 17 til 20 år, og nu er hun jo som lidt ældre, måske lidt nu. Det er bare for at sige, at de træner alle sammen, fordi der er en glæde ved det, og der er en motivation i klubben til det. Så det er ikke tilfældigt, og det er ikke fordi, at, hvad skal vi sige, at der ikke er ret mange andre orienteringsløb eller noget. Jeg tror, vi kan noget særligt her i Gribskov og i Tisvilde Hegn for at skabe den her motivation for de her mennesker her. Det er sådan, at vi har vundet medaljestatistikken 4-5 gange i Danmark, og vi er ikke den største klub i Danmark. Nej, det ved jeg ikke, men I er den, der virkelig høster med det. Men buste, det er glæden, og det er fællesskabet, og det er motivationen og rammerne. Og det tror jeg, I kan genkende til derude, alle jer, der kæmper og laver bidrag hver dag. Stort tak til Tisvilde Hegn og en kæreste klub.
og til de mange vinder. Og dem, der ikke er her i dag, dem tager jeg lige medaljerne med hjem til og nogle diplomer. Og så skal de have en kæmpe hånd. Stor hånd til Nikolaj. Hej og en kæmpe. Så er vi jo ikke færdige, for vi har faktisk Ramløse Skytteforening også. Og Inger, hvem er det? Lad os se, hvor mange der er til stede der hernede i dag. Rejs jer bare op og kom heroppe. Nu skal I bare høre. Det er Carsten Bæk Jensen. Det er Mogens Bering Larsen. Per C. Madsen. Jan O. Larsen. Jesper Larsen. Kim Christiansen. Claus Suarez Petersen. Bjarne Sørensen. Og Stig Munkholm. Velkommen herop på scenen. Giv en hånd! Jamen, hvis du ikke skal have nogen medaljer, så kom lige over til mig i stedet for. Fordi så laver du noget fornuftigt, ikke også? Jo, det er det. Ja. Nu hørte vi de andre der fra Vejle, det er jo terræn. Det er ikke terræn, I har skudt. Hvad er det, I har skyder? Hvis vi har slået den til, så kan du også sige. Det er også terræn, vi skyder. Og vi skyder også pistol. Så okay. Vi har to kategorier, vi skyder ind igennem os. Ja. Så det er sådan set det samme som Helsing, men vi skyder bare pistol også. Vi skyder også. Er det også terræn på pistol? Der kan det også skyde terræn på pistol. Der kan også skyde terræn, okay. Så er det bare med at gå i flyverskjul, når I er ude. Ja, det var det. Jamen, de der guld og DM og sådan noget, og sølv, skyder man individuelt, eller skyder som hold, eller hvordan gør det? De kan både skyde individuelt og på hold. Okay, ja. Så på sekundskydning skyder de også på lang distance. Ja. I terræn. Ja. Så. Det lyder spændende. Det er ret spændende. Ja. Hvor skyder man terræn hen i vores område her? Jamen, jeres pris er terrænsted, ja. Men det er blevet lidt dyrt. Men. Så vi må se, om I kommer til at holde det igen. Det håber vi. Så det er 70-80.000 kroner for en dag. Hold op. Så er det også betalt. Ja, det må man sige. Men vi håber, der er mange om at dele, så det er ikke kun jer, der skal betale det. Ja. Tak, tusind tak. Tak til Ramløse. Det er min mor i hånd. Nu kan jeg kigge over på bordet og også sige, at der er ingen medalje tilbage. Nej, men vi vil gerne se Flemming Larsen i rampelyset. Jeg har stået hele tiden. Ja, men nu kan du lige stå der lidt og nyde det helt alene. Du behøver faktisk ikke sige noget, fordi at, nu vil vi fra Center for Erhverv, Fritid og Kultur gerne lige sige tak for din rolle som Toastmaster konferencier her i aften. Du er jo også frivillig her, fordi vi havde dig jo som kollega. Indtil for nylig, og nu er du trukket dig tilbage, men tak for, at vi stadigvæk må gøre brug af dig til sådan en aften som i aften. Tusind tak for indsatsen, Flemming. Skal vi ikke give Flemming en hånd også? Det var alt i dag. Ligesom, at der er nogen penge i. Nej. Nå, vi er jo næsten færdige, men inden da, så skal jeg altså det her. Jeg kan ikke stå her og sige alt det her og lege, at nu kører det bare, uden at have en stab med. Maria, som har været inde og gav mig lige kurven der, og så Heidi, der står derovre. I har gjort et kæmpe stykke arbejde for, at det her det kunne fungere. Kan vi kigge igennem en hånd, fordi det er fantastisk. Vi kan tage en længe ud med mig. Folk sagde, at vi burde have haft blomster, men de får ros senere og løn i himlen og alt det der. Nå, nu vil jeg godt bede dem, der er fane bærer, om at komme op, fordi vi skal til at slutte af. Og det gør vi ved at bære fanerne ud. Så hvis fanebærerne de vil gå ind og stille sig ved hver sin fane. Vi vil sige tak for i aften. I skal rejse jer op, og nu skal fanerne op. Løb fanerne. Nej, ikke nu. I skal ind foran stuen. Ja.
Skulle der være nogen, der ikke ved, hvad de lærer i morgen 20 kl. 9, så mødes vi på Turhavn og synger morgensang sammen med jer.